Ja, den kører. Det kan jeg høre. Så skal du se, så tager du dig en kæmpe vejrtrækning. Og slapper af og puster ud. Sådan her. Det knaser lidt. Ja, det gør det. Og nu niver det af helvede til der. Au, ja. Ja, så kan du gøre det. Fuck dig. Sådan der. Det er jo ærligt at få sådan nogle tossede idéer. Ja. Det var min idé. Ja, det var det jo. Og så kommer smykket i. Mm-hmm. Den niver lige en lille gang. Ja. Sådan der. Ja. Dejligt. Mad. Er det et godt billede? Ja, det skal jeg love. Jeg glæder mig for mig til at se den. Det ser voldsomt ud. Ja. Men så kan jeg godt se. Så skal du se, så jeg klar igen, så tager en kæmpe værktøj. Og slår det op med det. Synes du krøller til her? Hold kæft. Nu har vi altså fået det på film. Den skal være lige gives, når den kommer her. Det kommer sådan bip. Ja, fuldstændig. Med sådan en sur bip på ærten. Det kan jeg ikke mere. Nej, det der føles meget lidt specielt. Det er det også. Det er det også, Mathilde. Hvad fanden var du ved at tabe ned i mit øre? Ikke noget. Ikke noget. Det er, jeg skulle lige holde lidt creme på fingrene. Mm. Som du ser, så kommer smykket i. Mm. Sådan. Så sidder det der. Ja. Så dejligt. Så godt. Fuldstændig. Sådan. Det der, det er ret kæmpert. Mhm. Ej. Jeg er sikker på, at det er en dokumentar eller en gyserfilm. Horror movie. Så renser vi af bagefter, når vi er færdige, ikke? Ja. Ja. Og det her, dem vil jeg have. Det er en anden vej. Så er jeg klar. Der er en kæmpe værtræk. Sådan er det. Jeg får lidt. Sweet Jesus. Skal du sige, så er jeg klar, så kan vi ikke huske. Sådan der.
til at passe det. Så skal vi lige have rettet smykket til at så sætte det. Selvfølgelig. Ja. Yes. Er det pænt? Jo, oh, det er. Ser makabert ud. Bare yeah. Pæne og kropper og... Men ellers har det meget godt. Ja, jeg har det fint, tak. Hvem er dig? Jo, jeg klager ikke. Jeg svimer, du. Jeg har det fint nok, hør med dig. Jo. Det kan nogle er lidt i de stakkels, hør. Det niver sgu en lille smule, synes jeg. Ja. Du er meget ganske, du ikke. Og så kommer smykket i. Sådan der. Så er den næste, den bliver sejere at få i. Pis. Ja. Det er sgu ikke bare for sjov for dig. Prøv at lægge nakken lidt lave. Jo, sådan der. Ja, det er fint. Hold ud, min ven. Hun der igennem. Sådan der. For helvede. Jeg kan godt lide, du smiler imens. Jeg har bare ligget. Det er en meget, meget pæn grimasse. Oh, ja, det ser du. Er vi ved at være færdige? Hvis hun ser glad ud, så er det påtaget. Det er dejligt. Hvad så, Jim? Er den med at være der? Den sidder der. Ja, den er. Nå. Ja. Er vi færdige? Ja. Jeg siger jo bare ikke noget.